Hej alle sammen, og velkommen til sådan en video. I dag er det en pakkeåbning, FIFA 16, som I kan se. Og det er også rigtig dårlig kvalitet i den her video, som I kan se. Også. Men vi har også købt et Elgato, så det kan vi bruge. Og det er Vigo, der har købt det. Men første pakke får vi Biglia fra Lazio. Nok den højst rated non-rare spiller i spillet. Og det er en 750 FIFA points pakkeåbning. Så bare lige sådan en slags test. Som der også stod til i starten af videoen, hvis du kunne læse. Og anden pakke er en 15K pakke igen. Og den tager vi bare iskøligt, kigger væk. Og hvem får vi? Lewandowski? Er du seriøst Lewandowski? Shit, mand. Nej. Det var virkelig close. Og en FCK-spildragt. Og en lille Klaus. Det var altså ret Klaus. Send jeg også den til klubben. Og sidste pakke. Næste pakke. K-pakke. Nå, ikke K. Vi fik Nan. Ej, Nan. Og den spildragt fik vi igen. Og det var vores rare ting i den pakke, så det var rigtig fedt. Og det er dem, vi kan få. Det er derfor, jeg har uploadet den her video, at jeg får ham her. 85 skud. Er du sindssyg? Og det er også en toiletpakke, det der. Så nu er jeg på toilettet, og nu har jeg set den pakke, og så sendte jeg til klubben. Så kigger vi prisen, og sender det til Transmarket, og sælgetid. Glusa 5-stjernet Weakfit. Og Mané med 91 base, 81 dribling. Og Song, der sælges til 600. Og Gutierrez sender vi til klubben. Men mange tak, fordi jeg ser med til den her video. Men vi ses næste gang.